Nicolaj Nielsen, først og fremmest velkommen til Fredericia Håndboldklub. Tak. Nu har du været her i en uges tid. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan det har været? Jo, men jeg synes, det har været fedt at komme i gang. Jeg har glædet mig helt vildt. Kan mærke, at det er en klub med store ambitioner og meget professionelt sat op. Synes, faciliteterne er vanvittigt gode. Altså, styrke lokalt tæt på det hele. Og det der med, at vi ligesom har lidt spisning og har lidt pauser, det gør også, at man lærer gutterne lidt bedre at kende i det. Vi har lidt tid uden for banen også, så alt i alt har det været en rigtig god start med. Og nu kender vi dig som forsvarsspiller Nicolaj Nielsen, men hvem er han egentlig privat? Jamen privat har jeg lige købt et hus sammen med min kæreste i Stilling, og vi venter os en lille pige her til september, og er uddannet landmand. Det er der ikke så meget tid til nu, men ellers så har det jeg har beskæftiget mig med sådan lidt tidligere i karrieren. Ja, og så er ellers bare sådan en meget udadvendt, glad person, hvis jeg skal sige det selv. Og nu har du spillet herinde som på modstanderholdene. Hvordan bliver det at komme til at spille herinde igen med fuld knald på tilskuerne? Jamen, det bliver godt. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Det er også en af de grunde, der har valgt til, at jeg godt kunne tænke mig at komme herned og spille. Det er sådan, ligesom man kan mærke, at byen er med. Og HK Ultras, der, man har jo fået nogle rigtig dejlige tilråb, når vi har spillet hernede. Så dem glæder jeg til at have på min side. Og lige her til sidst, hvis du skulle komme med et lille fun fact omkring dig selv, hvad vil det så være? Jamen, jeg tror ikke, der er ret mange, der har regnet med, at jeg godt kan lide at køre en masse traktor, så det må nok være lidt sådan overraskende for nogen, tænker jeg. Det er fantastisk. Men alt held og lykke med den nye sæson, Nicolaj, og tusind tak.